Yes, god eftermiddag. God søndag eftermiddag. Skal vi lige lave en hurtig ekstra video til min videoserie med gode råd fra en gammel mand til unge, der ikke trives. Men jeg har 40 års erfaring i ikke at trives godt. Så jeg har trænet mig i rigtig mange år, hvad man kan gøre og sådan noget. Så nogle ting, jeg har lært at leve med. Jeg har lært at leve med, at jeg lever alene. Jeg har lært at leve med, at min økonomi er ødelagt. Jeg har lært at leve med, at der er mange ting, jeg kan gøre. Mange ting, jeg kan købe og sådan ting. Men det betyder altså ikke, at jeg ikke har en masse drømme. Jeg har stadig ikke en masse ønsker og drømme for livet tilbage og sådan noget. Jeg ønsker mig en sejlbåd engang. At bo ude på havet og rejse rundt i en båd og sådan noget. Men så er der gået en masse år. Og det er altså, det er virkelig besværligt at se på, hvor dårligt vejret er hele tiden. Prøv at forestille dig at bo en sejlbåd inde i København nu, og der er bare helt dårligt vejr og koldt og sådan noget. Så det er nok kun fedt at bo en sejlbåd, hvis man nu boede i Karibien og havde en masse penge og sådan noget. Så pludselig så er det altså heller ikke til at rejse rundt. Det tager 100 år, det tager nærmest et halvt år at komme ned til Middelhavet. Når man kan køre ned til Italien på nærmest under 24 timer. Hvis man har en god bil, en gammel Mercedes eller en Ford Mondeo eller sådan noget, kan man køre ned til Norditalien på under 24 timer eller sådan noget. Så hvorfor man skal bruge et halvt år på en gammel sejlbåd, en halv år flere 100.000 kroner på at sejle hele vejen ned rundt om Spanien. Bruge et helt år på det og sådan noget. Det er altså lidt nemmere at komme rundt i en bil og sådan noget. Derfor så forandrer ens planer, forandrer sig også, når man kommer helt længere hen i livet og sådan noget. Det kan godt være, at da jeg var 25 år gammel, jeg synes, det var en helt fantastisk ting at skulle bo ombord på en båd og sådan noget. Så jeg ønsker mig stadig en båd og sådan noget, men det bliver måske så en gummibåd. Det bliver et sub-padboard. Men det kan godt være, at jeg køber en gammel båd engang, og så lægger jeg mig ude i Limfjorden. Man kan godt ligge for anker og sådan noget. Man kan bare købe et eller andet gammel båd til 15-20.000 på blå vis, og så smide ud af janker ud i Roskilde Fjorden og sådan. Eller ind i Limfjorden, eller ned i Sønderjylland. Nej, så vil jeg næsten hellere ligge ned i Flensborg Fjord tæt på Tyskland. Så kan man bare smide et anker på, skal man altså bare lys på. Der er noget, der hedder, der er nogle søfartsregler, man skal have lys på, når man ligger på anker om natten, og så andre både ikke sejler ind i en. Men nu er denne video skulle være en video om god råd. Men der er sådan overordnet det at prøve at få det bedste ud af ens liv og sådan noget, i den situation, man er og sådan noget. Så altså nogle ting må man altså lære at leve med. Hvis man ikke har så mange penge, så er der så altså nogle ting, man ikke kan gøre livet. Jeg har også skrevet, tror jeg, i min tekst, at selvom man har, skulle sige, at man havde 300.000 kroner i banken, det lyder jo som helt sindssygt mange penge. Men man godt drømmer om, at man godt kunne tænke sig at have et hus og sådan noget, og man bor her i København, så er 300.000 altså ikke nok. Et hus koster 6 millioner, eller sådan noget, 6-7-8 millioner koster et hus. Helt stykke. Så er det altså ikke nok at have 200-300.000 i banken. Så hvis man er sådan en ung par der har sparet 300.000 op, jamen så kan man altså ikke købe noget, man kan da ikke købe noget rækkehus for. Så et rækkehus koster 5 millioner, eller sådan noget. Så hvis man skal have 500.000 i udbetaling, så skal man spare en halv million op kontant. Så er det altså ikke sikkert, at banken vil låne en de sidste 5 millioner. Det er altså ikke sikkert, selvom man har en halv million i banken og sparer op til udbetaling, så er det altså ikke sikkert, at banken vil låne en 4, 5, 6 millioner. Så der er mange ting, man ikke kan. Men altså, hvis man havde 300.000 i banken, så er der så mange andre ting. Så man kan så ikke købe et hus her ved Storkøbenhavn. Der er så mange andre ting, man kan. Man kan købe så en gammel bil og tur og rejse. Eller købe en gammel sejlbåd på blå vis til 50.000 eller 100.000 og sådan. Man kan også bare lade være. Man kan også spare 200.000 mere op, så man har en halv million. Så kan det være, så må man vente. På den tidspunkt er der nogen, der har lyst til at låne en 5-6 millioner til et hus. Så hvis det er en strøm at få et hus her ved Storkøbenhavn, og det så koster
5-6-7 millioner, jamen, så må man jo så spare 500-600.000 op, og så lade de penge være i banken, og det er så må man så vente til, at der er nogen, der har lyst til at låne en 5-6 millioner. Så må du godt se, det er helt sort og mørkt. Altså ikke det mest spændende at stå op til, men nu har jeg altså prøvet det her i mange år. Det er mange år. Jeg skal også sidde, og det er så det er ikke engang november endnu. Altså, der bliver mørkere hver eneste dag de næste to måneder nærmest. Juleaften den 24. Jeg ved ikke engang, hvad dato der er. Men jeg tror, det er mere den 24. nu. Den 29. og så. Det bliver altså mørkere hver dag. Næsten de næste to måneder. Fået et eller andet i året. Ja, det er den 29. Så søndag, det blev så juleaften den 24. Så det bliver så altså mørkere og mørkere. Der kommer altså en masse dag. Om 4 måneder er det altså lige så mørkt som nogen nærmest. Så de næste 4 måneder. Så men altså, nu bor vi i mørkt Danmark her. Så det er altså nogle ting. Altså nu det her, hvor man skal man leve sådan her. De næste 4 måneder i mørke. Så kommer man til at stoppe alene, hvis man bor alene. I en sådan mørk krogdag. Så det gælder altså lidt nemmere at gøre det, når ens regning er betalt og sådan noget, når man ikke har været på druk flere dage og sådan noget. Så derfor jeg har så droppet at drikke meget alkohol, som det var mest på grund af min økonomi har været ødelagt 8 år eller sådan noget. Men altså selvom man har på 100.000 i banken, så er det altså heller ikke en god idé at tage byen og drikke helt vildt fredag og lørdag og sådan noget, fordi det ødelægger altså et helbred og syg og sådan noget. Og det er jo sådan et liv med vilde druktur. Det dræner ens krop og syg og sådan noget. Og det kan godt være, at det ikke påvirker ens økonomi og sådan noget. Og der er så mange andre ting. Man risikerer også at komme galt afsted. Man risikerer at blive overfaldet også og sådan noget. Så der er mange ting, at man kan risikere at komme ud for ulykke, når man render rundt der fuld. Så man kan risikere at blive kørt ned eller et eller andet også. Der er mange ting. Så men man kan jo gøre, hvad man har lyst til. Der er også forskel på at rende rundt og drikke og være fuld, når man er mellem 25 og 35 år. Eller man er en ældre mand der på mellem 50 og 60 år, som jeg er jo 57 år, der er jo forskel på at være 30 år og være en rigtig god fysisk form. Og gå i byen og fyre den af og sådan noget, end at være 60. Så tingene forandrer sig, så jeg ved ikke, mit gode råd er jo stadig at prøve at få det bedste ud af det, altså. Så nu er der bare helt sort, for nu er der helt sort og mørkt i min lejlighed. Så det synes jeg altså ikke er særlig rart, men lige nu er det jo meget godt, fordi nu ligger jeg og ser gamer-video. Ligger og ser sådan noget game-video på YouTube. Så for mig er det jo fint nok lige nu, fordi så har jeg ikke en sol, der koger ind. Men rart er det selvfølgelig ikke at trives. Man kan også, jo det glemte at sige, hvis man bruger en masse tid på Instagram og følger en masse rige kendte mennesker og ser deres billeder og video fra deres perfekte lækre liv, hvor de bare har det sjovt hele tiden og rejser rundt og spiser lækker mad hver dag, gør dyre ting og sådan noget, så man får det dårligt, og det er så lad være med at kigge på det. Glem de der mennesker der, glem alle de der rige mennesker, der udstiller deres liv online på Instagram og YouTube. Fordi det er jo ikke et ægte liv, det er sådan et liv, der er redigeret. Et liv, der er klippet sammen og redigeret og lavet lækre billeder og videoer og sådan noget. Det er ikke sådan, at virkeligheden ser ud for fleste mennesker og sådan noget. Men nogen har sådan liv, nogen har mange penge og sådan noget, og været heldige og ramt ind af guldår. Nogen har været heldige at køre på sådan en eller anden optursbølge. Men alting går godt i deres liv og tjener masser af penge, og de har det godt og sådan noget. Det er også kun fint nok.
Så må det er de færreste mennesker, der har det sådan, så må det jo så nyde det så lang tid, som det var jo. Indtil også de bliver ramt af sygdomme og ulykker og alt muligt møjs, som livet også har desværre. Sygdomme og ulykker, psykisk sygdom og sådan noget, det rammer altså også rige og velstillede mennesker og sådan noget. Så. Nu vil jeg gå i seng igen. Læg mig hen i hjørnet her.